Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite, og der er simpelthen kommet nogle nye busser, som battlebusser, som man kan køre rundt i, som er armored, som man har kunne donere til at skulle komme på mappet. Ja, pt. To steder. Jeg ved ikke, om de kommer flere steder. Det kan godt være. Så dem legede vi lidt med i dag. Jeg var rigtig hype på, at de kom, for jeg tænkte, så kunne man bruge dem sådan til at battle tanks med sådan en episk fight mod hinanden. Nej. Altså, det vi fandt ud af undervejs, det er, at de er bare ikke så gode. I hvert fald ikke, når man sammenligner med tanks. Hvis tanks ikke var der, så er de sikkert ret gode. Men når tanks er der, altså sammenlignet med, så er de bare lort. Og de er ikke så sjove. Man laver de sjov. Der er bass i den. Det er meget nice. Så man kan have en fest i den. Men hvis man vil vinde, så skal man ikke bruge den. Spoiler alert. Så ja. Vi spillede et par timer. Jeg klippede lidt ned. Vi startede med bus. Så dengang vi blev færdige med bus, så tog vi lige game and tank. Ja. Det var lidt nemmere. Nå, ja. Lad os komme i gang. Mange lidt buschaufførskin. Det er det, lige det tætteste, jeg kunne komme på, synes jeg. Buschaufførskin? Ja. Kunne jeg godt lide sådan en creepy buschauffør? Nej. Kunne ikke? Nå. Okay. Nå. Det synes jeg, han kunne. Og den spiller musik, den her guitar. Det er en af de gode pickaxe. Ja. Der slår hurtigere. Kan det? Ja. Men den skulle spore. Ja, den er lige der. Yep. Så vi lander bare direkte i. Der er ikke nogen turret på den. Det er det da i hvert fald. Der er der et eller andet oppe på taget. Nå, der er to. Oh nej. Den er god i squat. Men det kan jeg finde den. Hvor mange sæder er der? Den er stor. Hvad galt er der mange sæder egentlig? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, 6 sæder. Men den... Okay, men jeg tror, det her er den gode at sidde på, for jeg tror, den anden er svær at snipe folk med dem. Men vi skal nok lige have nogle våben. Så vi parkerer lige bussen her. Det gør Chelsea også altid. Kan du ikke lige købe en guldsmiddel? Jo. Men jo, forstår du sikkert ikke. Hva? Med at parkere bussen. I fodbold? Nej. Tænk nok. Og en anden. Galen smadrer meget, den her. Men det er en anden, ikke? Ja, jamen, der er både sådan en kanon ting. Og bliver der af. Jep, vi vender lige. Ja. Yep. Så røg det på bygning. Herovre, okay. Hvad er det der? Og der, altså. Ja, den drejer ikke. Men den skal ikke. Også spørge, den her. Den ulter også. Den drejer ikke så hurtigt. Lad os sige. Ja, nu smutter han. Cracking deroppe. Han er heroppe. Ej, der kan ikke komme op. Hey. Hey, han! Wait, what? Jeg gemmer mig her bag den her station. Han kan ikke ramme mig. Han er chokvæk, hvad? Den. 300. Ja, skyld ham deroppe. Ja, jeg kører nu. Jeg kører lige. Jeg skal lige... Badab. Kunne du bare lige vende lidt bedre, bil? Træt. Okay, han satte sig op. What? Den er ude. Men det var en heavy turret, det der. Det var dem med våben. Det kan godt være. Kan jeg lige sidde her? Nej, det kunne jeg ikke. Okay, det er ligesom om tanken er bedre. Den der han dræbte mig med, den hedder en heavy turret. Var det ikke den der man kunne vote på? Jamen så den anden, det er sikkert en light turret. Kør lige. Jamen det er godt bare. Jeg tager den med en rift. Wee. Wait. Op i luften igen. Okay. Kom og... han holdt. Jeg blev... Jeg kunne blive pundet ud af den. Jamen det er fint nok, han er... Du kom med en havnlander crack. Åh, ja, det tager det faktisk. Igen. Bare hoppe op. Det er meget bedre, når de hopper op. Det er ligesom med tank. Det er præcis samme. Bare hoppe op. Der er flere skud efter os. Den gav en bass. Må jeg have den med mig. Men de her... der. Han får det stramt ham der. Han røg ud i vandet. Han smelter herinde. Ja. Oh fuck. Vi får en kende mere måske nu. Jeg er død. Ej, jeg er med det. Den er ikke særlig god, den der. Ja, men nu er den ny. Men jeg kan også se det. Heat! Løb. Øj, der rammer den ikke. Løb lige der. Hvad fanden er du der?
Wait, nej! Okay, så yep, du. Men du er stadig ny, så man skal lige prøve den lidt mere an, stadigvæk. Men jeg kan også se, det er ikke en tank. Men man kan blive punet ud af den. Jamen, det kan man sikkert også med tanken, så vi prøver ikke folk at prøve på det. Ej, det ligner sådan en børnebus, der bare blev tegnet. Men der er en close her. Det er nok den i bussen. Yep, han har punet. Nej, kom nu tilbage! Jeg spørger lige om jer. Jeg er ikke 30 ud. Der er to soler, der sidder inde. Det bliver også skudt for lang afstand. Ja, ja. Efter har... Jamen, jeg tager bussen. Han tager på ziplinen. Så er det selvfølgelig ligegyldigt, at jeg tager den på bussen. Men det er vores bus. Det er det lidt. Nå. Skal vi lige have fundet en sådan en repair? Vi har slow fuel. Der er en tank derovre. Endnu mere good luck. Hvor er der folk? Jeg er død. Jeg har ramt 30. Er det shockwave? Okay. Op og ned. Trail. Get aimbot. Ej, dem der stod deroppe. Nu lader de lige være. Åh, jeg kan sidde... Åh, kæft, det er smart det her. Man kan sidde under den. Ja. Nej, de fungerer den, dem bitches. Nej, det er lige meget, det er lige meget. Her, jeg kaster en ny dæk på. Vi kører. Vi er lidt ud i zonen. Jeg vil ikke være ovenpå. Det er... Hvorfor kan man ikke sidde ned i den? Det er meget ordentligt. Ja, det er faktisk mærkeligt. Hold op med bastard. Ja, det er faktisk helt vildt. Så gør sådan en tank her. Jeg tror ikke, at det er det. Nej, det gør vi nok ikke. Nej, så. Nice. Splashes. Ja, tak. Jeg prøver lige to minutter også. Mate, kom nu ned fra den fucking en der. Altså, hvad laver I? Ja, det er virkelig skuffet der. Ja, lidt. Au. Dem tanken går på, fordi jeg har noget bag bakken, ja. Au. Ja, jeg kan også se, at den er lidt strong. Hvis jeg nu kunne shockwave den ud, så havde det været nice, right? Jeg prøver at hide-deck. Ah, det gjorde... Fucking hell, de var så low. Ja, jeg er i et liv. Ja, de har en... Ej, den er lidt strong, den der, vil jeg sige. Jamen, så ikke, hvorfor de vil jeg hoppe ud af. Og det forstår jeg heller ikke. Ja, så, altså... Det kan godt være, at jeg ikke skal skrive buschauffør på mit CV, for jeg fik smadret to busser i det game der. Ja, den ene var ikke min skyld. Den anden... Den kørte jeg pænt meget i havnen. Det var ikke så smart. Men professionel beach... ballspiller, det kan være, at det er noget for mig. Fordi, hold kæft, jeg er dygtig her. Nå, op. Ja, fuck. Wait, man. Okay, det går, at du er bedre end mig. Men jeg vil også sige, at bussen, den vinder på bas. Der kan tanken altså ikke gøre så meget. Nope. Det er så også det eneste, de er fokuseret på. Ordentlig musik i det, Lomas. Det står farmer. Ja, han er høj, ham her. Holy shit, han sætter også shockwaves. What? Nyt sted. Jamen, så sætter han sådan en stormscout, hvor ham den anden, han solgte... Fuld SMG. Ja. Men fuck han er høj. Det er sådan, mit liv har været hele tiden det her. Jeg har altid været ret lille. Sådan, eller jeg er sådan normal høj nu, men det er jo mindre. Prøv at se, hvor høj han er. Fucking bjerg. Det er bare en fucking bjerg, mand. Ligesom det går længere og længere ned. Den der, den skal måske lige... Sådan der. Ah, det er fint. Det er fint. Perfekt. Det er perfekt. Din er så spring. Spring! Jeg kan ikke springe. Han chokker med det. Åh. Ja, han chokker med det her. 30 på mig. Dun. Ah, fuck. Nej! Nej! Cracker? Ja. Ja. Hold lidt forkert. Cracker, okay. Bakke op her. Det er som om vi sidder fast der. Der er mange der. Ja. Ja, men det er ligesom om... At ja, hvad er det, vi parkerer lige her? Fuck. Først. Ikke smadret det. Nej. Og så igen. Jo. Ja. Uff. Ja. Wait, der er på mig. Hvad? Der er på mig. Hvorhen? Det er markeren sammen der før.
frag. Nice. Den der. Let's go. Du booster måske. Okay. Hvor kan den ikke det? Den er dæk. Ja. Ja, men den er også lidt tung. Yep, de er røde. Eller det er ikke det her. En er. Han er crack. Der er en oppe. Han er low ham til oppe. Jeg er ikke noget ved i det. Jeg har 5 shockwaves. Kan vi ikke shockwave ind? Det bliver spændende det her, vil jeg sige. Ja, det er som om, ja, også tænke, de holder sgu også bare lidt bedre, og de kan komme op af alt, og... Godt, hvad de lige ja, lidt. Det går, hvad de lige skal have... Der er kun tanker, apropos. Ja... Surprise, surprise. Ah, næsten og næsten. Den har stadig meget liv. Brænder i hvert fald. Okay, så er skuddet ved til den der. Nej, de sidder... Nej, den bliver der. Den døde der. Han skudder mig igennem et! Dommer! Han skudder mig igennem fucking træ. Okay. Det forstår jeg godt, at han kan. Okay, det der træ er her da ikke for ham. What the f... Nå, han har... han har den. Ja. Hvorfor er det, der sidder to der? Det er to rotter, der har 0 kill. Der sidder sgu en her. What the fuck? Der sad i min busk. What the fuck? Nå, men der er en loot til. Men det vil nok i stormen. Hvad fanden laver du, mate? Er det hvorfor skyder du på mig? De skal bare igen. Ja, det gør. Hvorfor skyder de på mig? Hvad fanden laver de? Hvad laver de? Hvad laver de? Hans mate blev nok i stormen, fordi de sidder for langt ude. Jamen, hvad laver de? Okay, pusser lort. Holy shit, man. Jeg skal bare have tanks. Ja. Ja, men vi skal have en bus med os. Altså, det er vi nødt til. Den har den på nu, se. Wait, what? Bare den falder af, da. Den er godt, da. Hvor er det under? Jeg skal lige kaste min på, sådan så den faktisk bliver ramt. Ja, Cylon. Det er selvfølgelig uheldigt. Wait, det der? Nå, det er derfor, den gik. Så får du smadret den med C4. No. Det giver faktisk rigtig god mening lige pludselig. Nå, så nu kan du ikke smadre noget mere. Nej, ikke sådan rigtigt. Så giver det faktisk rigtig god mening. Det er nu meget bedre. Den smadrer alt nu. Der kommer en tank i nordøst. Okay, så kan vi nå fuel ind. Okay. Du tager, okay, du tager. Ja, fint nok. Du tager. Han tager sædet. Den dør lige med den her, så ved jeg ikke om der er ude. Han var low ham i den her. Det var ikke noget shit. I know. Det tog jeg ikke noget engang. Jeg ikke ved det. Men smadrede de vores bus? Ja, det gjorde de. Den skadede rigtig meget den der tank, når man skød direkte på den. Mm. Jamen, det var også derfor, jeg tænkte, at vi bare skulle have, at jeg ikke tænkte den. Ja. Det kan jeg ikke. Det er væk. Det er som om den hoppede lidt, bilen, da du satte dig ind. Ja, det er en hentid, den her. Nej, men jeg nu nævner det bare. Det er ikke... Okay, ja. Bare nok. Der er nogen, der løber derop. Jeg cracker den ikke. Der er også en op på bakken. Knocker den ind. Jeg har 4 liv, kunne. Jeg er virkelig okay. Han er low, han er. Cracker. Nej, så har den hjemme. Så. Den anden en. Det er ikke ham på samme hold. Det er en helt anden. Ja, yeah, det er lidt rip. Husen er ude, den her. Men den står lige der. Står lige sådan nemmere. Kan bare ikke se den. Let's go. Du kommer ved at strække. Åh oh, nej. Det er sådan en elevator-ventemusik, det her. Ja, det er der. Det skal vi ikke. Yeah, ja, men vi har en bus. Jeg udlægger den lige. Der går det. Jeg har magt. Hey, man kan lige så godt smadre de tanks uden om. Ja, and jeg gad virkelig godt, at det var sådan en self-destruct-knap. Ja, sådan, så man ikke bare skal bruge alle sine ting. Ja. Og så er det fair nok, hvis de... Nå, jeg tror, at nogen gerne vil have tanken. Nå. Ej, for det. Ja, det er jeg godt nok ked af. Ja, det er det også. Men så skal det sådan, at man kun kan bruge den, hvis man sad inde i den. Den er en okay. Okay. Bare ikke god, den er så. Ja, den er meget mere åben, end man er. Okay, what the fuck? Det er lidt træls, faktisk. Problemet er, at du kan ikke komme ind i den heller. Jeg hopper lige af. De, ja. Ej, det var...
Fucking hell, man bliver læst. Okay, man er bare overhovedet ikke safe. Den er... Okay, bus er lort. Tak. Skal jeg mere? Men altså... Bus er oh. så lort. Altså, du... Hvordan kan det være? Det er jo helt vildt, fordi... Det er bare ikke doable. Hvor du ud i lobbyen. Hvorfor tilføjer de så ikke bussen først? Sådan, og så tilføjer noget, der er bedre efterfølgende, der er sjovt at lege med. Der er jo ingen, der vil bruge en bus nu, hvor tanken allerede er der. Og den er så dårlig. Det giver jo ingen mening. Gør dit Mary Jane skin? Ja, altså jeg skulle ikke haft den der dumme pickaxe. Hun får den dæk på. Men jeg synes sgu da ikke lige, hun lignede en buschauffør. Synes du, hun gjorde det? Ja, nå. Hun er godt lige. Nå. Sådan stræber på gaden. Det kan godt være det, der skal til. Ja. Der. 172. Det skal lave, han ikke dør. Det gør man jo ikke. Nej. Et spøgen. Jamen, for helvede. Du kan ikke sidde der og være på team 30, så der går sådan der. Bækker. Ja, han tror på et pæt vej. Det er fandme højt. Nice. Det er også 30, sådan lige sjovt gået, og så på den forkerte vej. Fortjene. Cracker begge to. Hvad fanden sidder de inde? Det er under bakken. Impulser. Død. Oh my god. Cracker. Død. Oh my god. Det er bedre, at der er en, der er på jorden i hvert fald. Der gør en tank rundt nu. Rolig. Jeg tror, vi har de bedste tank-counter i verden. Det er virkelig dårligt, så sidder det ud. Ja, man er ikke så godt coveret, som man er en tank. Nej, man kan bare ikke få lov til hele, når man først er blevet low, fordi du kan heller ikke bare bukse den inden efter. Nej. Så den er nok sjovere, når du kan bygge. Ja, jeg tror også. Ej, det er faktisk også et mærke, at man ikke kan sætte sig ind i den. Det er virkelig rart. Altså, det er en boost for helvede. Ja. Er det ikke sidder om bag? Der fylder så meget ind i. Kan man se, at der sidder ind? Nej, det er pænt mørkt. Det er men den bliver ikke ramt. Han er op. Man kan ikke se ham der. Han er cracker. Et nu. Åh, jeg er død. Han er virkelig et nu. Han er cracker, ham den. 30 død. Oh my god. Altså, man kan bare ikke se dem, når de hopper på. Man kan ikke okay. Ramme. Den er lort så. Noteret. Ja. Den ene. Og den anden. Au. Kan du lade mig ramme mig i luften, bitches? Hvad er det? Ej, er I sød at lade være? Go, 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 go! Vi bruger den til rotation, de rammer os aldrig! Det er bare ikke fedt, det her er ikke... Jo. Ej, det var ærgerligt, nu er der ikke mere fuel på den, så kan vi bruge den mere. Ej, så kan vi ikke bruge den mere, ej, det var fandme ærgerligt. God ting. Det er så trist. Meget trist. Træsblå. Åh, oh, der er ikke flere skud i den her. Træsblå. Han er udenfor her. Det er rundt om hjørnet. Op. Der. Du går op. Nice. Oh. Uff. Wow, toxic. Hvad er det gør dig? Det er din busk. Ja, det kunne jeg sgu også godt finde på. Dragon. Død. Nice. Bag mig. Først er bare lige. Impulsion. Ude i zonen. Han dør. Han kan ikke komme ind bare ind. Nå. En mere. Længere ud. Oh, det kunne han godt. Ah, no way. Ah, wait. Den når du ikke. Ah. Ej, du prøv. Altså, vi har bussen med. Ja. To. Det tæller. Bussen er med, vinder. Det tæller. Fuck you. Fuck, de er dårlige. Altså, de kunne godt sådan, de havde bare lidt en chance mod tanksene. Det har de bare ikke overhovedet. På ingen måde. Fuck, det er dårligt. Jeg vil lige prøve, bare, hvor vi fjerde fuck boosten, så bare tager en tank. Ja. Ikke sådan? Jo. Jo. Men nok. Med det kan du ikke, som det burde være der. Oh my god, så står der to hernede også. Yeah. Ah, det er sådan. Hop lige ind, mate. Ja, tak. Ja. Jeg har lige nogen. Sjov på vis med. Jeg ved ikke, om det var dem, der var oppe. Hop ind. Ja, du vil gerne. Jeg ved, altså, jeg står stadig over, at folk gør det, men det, man skal bare ikke gøre det. Det er så dumt. Åh, oh, næsten død. Den havde 180.
Har du mikrofon? Det er jo en del, men jeg er ligeglad. Nå nej. Det er jo lige vildt. Nej. Hvis det ligner, at vi har vundet sidste game. Åh, det var smart. Hvis så sådan noget med at redde igen. Jo, det er faktisk smart. Det er faktisk kæft, det smart. Så er de op. Man skal bare spørge dem, så gør de det. Det er mega smart, når de er nede der. Og hop lige op. Kom okay. Jo. Ja, det er det mest smart. Hop ind. Nå, okay, jeg kan godt det. Okay. Og derfor bruger man ikke en bus. Yep, lesson learned. Fucking hell.